Ja, og så er vi i lejren endnu en dag. Jeg valgte jo at bruge den her dag til at ligesom få den sidste ting på plads med Basi og hans ben. Også forsikre mig, at han er klar til at tage den sidste 8-10 dage, som vi har tilbage. Så vi har super godt vejr i dag. Droneoptagelser blev der plads til. Jeg fandt ud af, at min drone jo kunne flyve jo med mine controller, så det var perfekt. Vi fik ladet. Jeg var nødt til at vende lejren på grund af noget vind. Vende bålpladsen. Og ligesom begynde at tænke over planen i morgen. Sejlturen i morgen, som jo så er her. Og så valgte vi så, ligesom jeg havde tænkt over, at jeg ville gå en tur med ham her den 21. august. Det var simpelthen bare en god tur. Vi havde siddet her i lejren, og så havde jeg egentlig kigget lidt her, og det var rigtig flot. Så tænkte jeg, at vi går en tur dernede af. Og vi gik dernede af, og jeg sætter sporing på, og det her er faktisk, vi går den her vej ned uden sporing, så tænder jeg den. Kommer ned til vandet og tager nogle billeder, og vi hygger os dernede, og så er vi tilbage. Og så tænker jeg havde jo lige snakket om, at det der med navigering der, det gør jeg senere i videoen også med hensyn til forklaring, hvordan jeg bruger mine nødsender og så videre, og hvad det koster, sådan lidt mere præcis. Jeg har været inde på det i tidligere videoer også, men her der er ligesom, der er også sket nogle ændringer med abonnementet. Det er faktisk blevet billigere. De har fjernet noget af det dyre abonnement, og så på det næste, eller det der var det næste dyre, så der får man en bedre service. Men det kan I se, når I kommer længere frem i videoen. Og så, men det vi så gør her, det er jo så, vi kommer herned, og så er vi tilbage, så har jeg jo nødsenderen på mig. Men jeg går bare efter ligesom den navigering, jeg tror, jeg har oppe i hovedet, kan huske. Så jeg ved, der er en kløft, vi skal følge. Men den måde, vi kommer ned i kløften, kommer jeg i hvert fald ikke tilbage. Så jeg ender jo med at komme herud. Og så herude, der tænker jeg, nu skal vi lave noget sjov. Ikke? Så jeg laver sådan en navigationsvideo. Jeg ligesom prøver på at vise, hvordan man også kan navigere. En måde, man kan gøre ved at holde sin retning og sådan ting. Og det, jeg laver lidt sjov, og det begynder lidt med mit engelske. Så der bliver sådan lidt engelske, brugt dansk, lidt halvbornholmsk, lidt sjov og ballade, norsk og hvad vi ellers skal finde på er sjov. Resten af turen faktisk. Det bliver sådan lidt, det går sådan lidt crazy i mig her den sidste uge. Og fordi jeg leger lidt med tanken, skal jeg til at lave min video på engelsk? Fordi der er et større marked. Der er flere, der kommer til at se mine videoer. Og der, jeg ved, der er folk i blandt andet Canada, jeg snakker med kanadier, amerikanere og sådan noget på YouTube. Og de er faktisk lidt interesseret i at komme herover og sejle og se vores natur, som vi er, og i se deres. Så jeg synes, og det er den måde, jeg laver mine video på, hvor jeg er meget godt detaljeret ind i vise ruter. Så kunne det være interessant at måske lave engelske videoer. Men nu får vi se, hvad det bliver til. Jeg synes ikke selv, jeg er så god til det, men folk de forstår, hvad der foregår som regel. Men en god dag, godt vejr, og vi hygger os, og ja, vi ses i lejren. Godmorgen. En ny dag er startet. Oh shit, jeg har bare øje her. Jeg ved ikke simpelthen ikke, hvad jeg har lavet. Jeg har aldrig nogensinde prøvet. Jeg har selvfølgelig prøvet at have haft sæber. Måske jeg lige har set det. Jeg har ikke set på det i dag. Men jeg har haft kontaktlinser i. Ja. 40 år. Nej, 35 år. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget. Altså, selvfølgelig har jeg prøvet at have haft lidt smule betændelse i øjet. Men det her, det, jeg tror, at det eneste, jeg kan huske, det er, at jeg har skåret noget brænde, altså en gren,
op over hovedet, og det er ligesom, der kom en lille smule i øjet. Men ja, der er jo ikke noget, jeg tror også, det er et slag. Nå, men ja, så har vi sovet godt, Basie. Har vi sovet godt? Hva? Har vi sovet godt? Og din pjatgås. Ja, din lille pjatgås. Hva? Er du i godt humør, Maxi? Er du i godt humør? Han går af benet. Hvad? Han går af benet. Se. Det gør ikke ondt længere, hva? Du har fin ben, du. Du behøver ikke humpe længere. Ja. Men i dag, Maxi, yes. Du flyver op, mand. Du flyver jo op. Hvad? Det gjorde du altså ikke i går. Men ja, nu vil vi op. Ikke op, Bassi? Vi vil ud og have noget meget kaffe. Ikke? Og vi skal ud og tisse. Yes. Øj. Det kan være, at vi flytter i dag, jo. Hvis han har det godt om Bassi der, så kan vi flytte lejr. Ned mod Røya. Og er der en mulighed? Det er godt, Bassi. Det siger vi. Det siger vi. Come on, come on, come on. Come on igen. Nu er vi kommet ud af kassen og fået gjort vores morgentoilet. Lav, jeg er bare altid sådan morgenskider. Jeg kan næsten ikke komme ud af teltet, inden det går. Jeg skal bare have toiletpapiret i hånden, og det har jeg også. Jeg har det altid med mig på, i seng, fordi så ved jeg, hvor den er. Men en anden opdatering er, og det er første dag faktisk siden i lørdags. Bassi, han rejser sig op i teltet. Fump! Ikke noget med at passe på sit ben. Springer ud af teltet. Løber rundt på pladsen herude for at finde et sted, for han skal også bare på toilet. Jeg tror ikke, han var på toilet i går. Jeg synes ikke, jeg så det. Og jeg gik nogle ture med ham. Han plejer gerne lige at gå lidt væk fra lejren. Han vil ikke skide i sin lejr. God hund. Det gør han heller ikke derhjemme. Det er, han har et bestemt område i haven. Det er der, han gør det. Og så er der bare... Ja, noget lige kom ud af teltet næsten. Så ramte solen også. Og det er ren spejl. Altså, prøv lige at se. Hvis man ikke kan lide sådan noget her. Hvis man ikke synes, det her det er smukt. Go home and kill yourself, baby. Altså, hallo, altså. Jeg har taget min stol og så sat mig op på en sten herude ved søen. Og hvis vi er lidt heldige igen inden for 20 minutter måske. Det var i går ved omkring klokken 10.09 eller sådan noget, der kom renere ned i lejren. For vi stod op samtidig i går. Nej, i sink. Nu ved jeg først ikke, hvad klokken er, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej, det er faktisk lige nu, at I var i går. Vi har åbenbart sovet en halv time længere. Jeg kom også lidt smule sent i seng. Jeg havde forventet, at skulle komme tidlig i seng. Så skulle jeg til at lave aftensmad, så var klokken 11. Men jeg spiste også først frokost klokken 5. Wow. Wow er morning, mand. Wow er morning. I dag er det dronevejr. Første prioritet i dag. Drone. Anden prioritet. Fisk. Eller de går næsten lige. Og så tror jeg faktisk, tredje prioriteten, det er at følge dig. Men vi behøver ikke sejle langs.
Så vi kan sagtens vente til klokken 2 i eftermiddag. Og tøffe stille og roligt nedad. Men jeg kunne godt tænke mig at se, om jeg kunne fange en fisk her. Så virkelig positiv dag. Det er hver dag. Men solen skinner, og de har lovet næsten ingen vind i dag. Jeg tror jeg. Nu har jeg lige fået en ny vejrrapport, men jeg har ikke vist ikke fået den nu. Nej. Jeg har ikke fået den endnu. Jeg anmodede den om, den er på vej. Men i går, der meldte de næsten ingen vind, altså 4 kilometer og sådan noget. 1 kilometer. Men det vender. Så den, nu kommer den over for bjergene af. Nej, hvad de sagde? Jo, nord. Jo, hvad hedder det her område ligger nord, eller er syd for de bjerge, så det her, det er nord. Altså, jeg prøver jo hele tiden at danne mig et billede af, hvor jeg er, fordi skulle den her dø, så skal jeg kunne finde tilbage med en kompas. Jeg har ingen kort. Jeg har selvfølgelig mobilen. Den kan også give mig noget kort, og den viser også GPS, så den har jeg da også sådan ekstra. Men den her, den kan jeg jo tage. Altså, den kan jeg jo tage og gå i stykker, og hvad ved jeg. Det er elektronik. Men nu vil jeg have kigget lidt på mit øje. Så har mobilen, så kan jeg bedre se. Det er et godt værktøj. Hush, ja. Jeg kan simpelthen ikke glemme, at Bassi, han er så frisk i så penge i dag nu. Jeg er meget spændt på at se, hvordan det ser ud indeni. Fordi i går aftes, da jeg rensede det klokken 9, der havde det hele virkelig op. Jeg kunne mærke, at jeg var begyndt at komme skorpe. Eller sådan sår. Hvad hedder det? Ja, sår. Healing, jeg sår. Og det havde jeg ikke helt forventet endnu. Derfor havde jeg egentlig bestemt, at vi skulle blive her til i morgen. Det er onsdag i dag. Den 21. Så vi har 10 dage tilbage, inklusiv i dag, til vi skal være tilbage i bilen. Og jeg forventer at bruge 4 dage tilbage til bilen. For at have en ekstra dag, altså der har vi en ekstra dag, og så ser jeg på vejret, hvis det er vejret er dårligt. Og det gør ikke noget, jeg vil gerne være tilbage ved bilen 3 dage før. Fordi der har jeg fiskekort i området, hvor bilen holder. Men det er ikke et issue. Altså det er ikke, jeg vil hellere fiske hernede i Røja, hernede bag ved os, hvor vi skal ned. I hvert fald senest i morgen. Og hvis vejret bliver dårligere i morgen, sådan bad, jamen så flytter vi lejr i dag, for så kan vi nu få lavet en god lejr, inden vejret ændrer sig igen. Og det går så hurtigt, altså jeg er faktisk chokeret nogle gange. I går, da det blev uvejr dernede, som jeg tror var nede omkring ved Rokken og dernede med den store sø, der sad vi her i solskinsvejr. Og vi fik ikke noget uvejr, men vi fik stadig regnvejr. Og det var ligesom, på 5 minutter havde vi solskinsvejr, og så begyndte det at drøbe. Og så fik jeg hævet solceller og sådan noget ind, og så regnede det lidt, sådan småregnet i 10 minutter. Og så var det solskinsvejr igen. Men det var jo det, de har meldt, altså. Vejrmeldingen var jo, at der kunne komme sådan lidt regnbyer. Nå, men det var en kort opdatering på en 20 minutter. Jeg tror, jeg har optaget, indtil videre har jeg omkring 400 gigabytes råfiler. Det er selvfølgelig ikke alt, det kommer med. Noget bliver kortet, og noget bliver helt, kommer slet ikke med. Og min badestuefilm, det kommer ikke til at ligge som en del af
at turen, det bliver en selvstændig klip, så folk kan undgå det, hvis de ikke gider se min nøgne røv. Jamen det bliver bare så. Weather report. Skal I lige have den med? Nej, jeg har fået en besked, kan jeg se. Jeg har fået 2 beskeder. Nå, men det er bare en besked fra min søn. For nu svarer. Nå, jamen det var meget rart. Men nu har vi fået en opdatering for et minut siden på vejret i dag. I dag siger den ikke varm dag. Den melder omkring. I dag det varmeste vejr 12 grader. Den tror jeg altså ikke helt på. Det er godt nok koldt nu der. Klokken 10 skulle den være 8 grader. Og den siger 100% skydække, nord-nordøst 6 km, stigende tryk, 70% kl. 12, 9 grader, lille chance for lidt regn, 11 grader kl. 2, og stadig stigende, ikke stigende barometer længere. Men vinden er nord. Det skulle det faktisk allerede være nu. Men det kan jeg ikke mærke, fordi der er ingen vind. Så det er meget nemt. Men jeg vil sige, hvis man er seriøs turbike, eller på et tidspunkt overvejer det, så er det den her vej, man skal gå. Der findes ikke noget lignende som kan det her, og den er nem at håndtere, altså sådan at bruge, synes jeg, altså den er ikke nem at skrive på, helt klart, men man sætter Bluetooth på, downloader Google Earth map eller sådan noget, tror jeg, jeg kan ikke lige huske hvad den hedder, så connecter den op med din telefon på Bluetooth, når du har gjort det. Hver eneste gang du går ind på gangen, og du har den her tændt, og du ikke piller ved Bluetooth, bare lad det være. Bare lad det stå, være tændt. Den bruger ikke noget strøm, før du connecter på. Så går du ind i din på din mobil app, og der kan du så skrive dine beskeder, og du får også beskederne. Garmin InReach Explore Plus. Der findes en mindre udgave, som kan noget mindre. Jeg kan ikke lige huske, hvad den kan mindre. Det kan jeg ikke huske. Den kan i hvert fald noget mindre. Den her har jeg givet lige omkring 4.000 for.
af 3800, tror jeg det var. Den holder strøm ekstremt længe. Altså, de to dage siden jeg lavede den her, jeg havde ikke det jo, da jeg har brugt 7%. Men jeg har heller ikke brugt meget. Jeg har jo kun lige tændt for ligesom, hvad hedder det, få de beskeder og sådan. Vi har jo ligget fastlejre her siden søndag, ja, søndag. Og det er onsdag i dag, så stort set hele søndagen, mandag og tirsdag, ikke? De tre dage. Og jeg lavede den her, i søndag aften. Ja. Du har kompas i den, så du kan gå ind og se kompasretning. Man kan få vejrrapporter. Og der, hvis du har, der er forskellige abonnementer. Det billigste, det koster 120, så betaler man ligesom for vejrrapporter. Men det kunne jo typisk bare være, at du gerne vil have en nødsender med. Du er her i Danmark, der er ikke sådan en stor fare. Men du vil gerne have den med alligevel, fordi du ved måske, at jeg er ikke sådan specielt god til at navigere på kort, nemlig. Det er det egentlig derfor, jeg har gjort det. Altså, jeg kan godt navigere ved kompas, hvis jeg har et kort, og der er en, der hjælper mig. Men jeg er aldrig 100% sikker. Og jeg er ikke tålmodighedens største, verdens største tålmodige fyr. Altså, det, jeg vil gerne have noget, der virker her nu. Og derfor så har jeg givet 4.000 for sådan en skiderik her. Og den passer jeg rigtig godt på, for hvis den dør, så er jeg på skideren. Specielt heroppe. Jeg kunne sagtens sejle tilbage til bilen herfra, uden problemer. Men jeg ville være i tvivl nogle steder. Ingen tvivl. Altså, jeg skulle gå i lørdags over fra de der nordmændenes lejre, der vi var over at besøge, og Basse blev bit. Da gik jeg lige pludselig i den forkerte retning. Jeg kunne slet ikke få tilpas. Og så fik vi rettet ind og fik gået den rigtige vej, men vi gik stadig forbi lejren. Og så tænkte jeg, hvad sker der nu? Så kom jeg hen til en ny sådan bugt, som jeg synes ikke passede med, hvor vi var. Og så måtte vi gå tilbage af samme vej for at komme tilbage, for jeg vidste, at vi var det rigtige sted. Og så gik vi ned mod vandet, og så fulgte vi vandet, og så var vi ved lejren. Så man tror, man kender, man tror, man kender, men man ved, jamen, jeg ved godt, jeg skal sejle den vej hen og der. Så tror man, kan huske det. Men det kan man ikke. Og det er det, der er farligt. Så kommer du på vildspor. Specielt, hvis du så ingen sol har. Du har ingen solretning. Der har været rigtig meget gråvejr her. Og så skal du navigere her udelukkende via hukommelse. Så jeg tror, det går galt. Men mobilen virker jo altid. 4.000 abonnement til 120 kroner. Det er det billigste. Så der er noget, der hedder sådan ligesom et weekend abonnement, men du betaler månedsvis. Alle abonnementer er for en måned i gangen. Den mener jeg, jeg gav lige omkring 300. Der har du 40 sms'er, og det vil sige, at hver gang du skal have en vejrrapport, så koster det en sms. Men 40 sms'er, det er fint, hvis du er afsted måske to weekender på en måned. Altså, der har du rigeligt til at du ved, lige sende. Og så er der jo gratis foruddefinerede beskeder. Og dem kan du gå ind og ændre, hvad der skal stå i. Men der, du har kun tre. Så du kan for eksempel have en, der hedder: jeg har det godt. Jeg er på vandet nu. Jeg starter turen. Jeg slutter turen og slår lejr. Eller sådan noget. Det er ligesom så kan du give besked til mennesker, der holder af dig, og du holder af dem, og de vil gerne vide, hvor du er på din tur. Så ved de, at du er på landjord, eller du er på vand, og ligesom har en status over, hvad hedder, det er jo rart, hvis der lige pludselig sker den situation, at de ikke hører fra dig, jamen så ved de, at du har måske sendt en besked klokken 4 om eftermiddagen, at du er i land, men du kan måske have fået noget i hovedet der, en træ i hovedet, men du er trods alt på land. Og det der også gør, hvis familien sætter en alarm i gang, så vil de jo kunne søge efter den her telefon og følge den, så de vil kunne finde dig, hvis telefonen er nede af dig. Så det er også en, det kan du sgu ikke med et kort, altså med et almindeligt map.
jamen en map kan du navigere med, og det er super godt, og det er sikkert, hvis man er god til det. Men. Det abonnement, jeg har på den her tur, det er ikke det dyreste, men det er Expedition, tror jeg det hedder. Og det giver omkring 500 for. Og der kan du sende alle de sms'er, du vil. Du kan få alle de vejrrapporter, du vil have. Fordi du har fri sms. Og det er det, der ligesom er det. Så du kan bare sende. Altså jeg sender og modtager sms'er dagligt. Så skriver jeg lidt mere til venner og familie. Og jeg bruger den jo også, fordi jeg har en dedikeret Facebook side, som er min Mapshare. Ikke Mapshare på den måde, den linker til min Mapshare. Fordi når du køber en gammel navigation, så får du sådan en side, hvor du kan lave dine ruter på nettet. Og de bliver så opdateret til telefonen. Så der, du kan forud planlægge din tur. Jeg har hver dag en tur, som jeg har planlagt. Nu gik der lidt ged i den på grund af Basi, og vi bliver en dag forsinket, så det er lige at have lidt styr på, hvilke dage man er på, og hvorhen man er. Altså, man kan se ruterne. Og jeg har også ændret noget af mine ture, i forhold til det, jeg har planlagt. Det er, og du ved, hvor lang din tur er, for eksempel. Jeg kunne gå ind og se, altså nu har jeg ikke planlagt, at du skulle ligge leje her. Vores leje skulle have været 5 km længere ned i den der sø der, tror jeg det er. Der er, og så er der en bæring, så er der ude i Røya. Der har jeg planlagt. Så, men jeg kan stadigvæk tage den rute, og så sige, og se, hvor langt der er ned til den leje og planlagt. Så det vil sige, jeg ved, vi har måske en 4 km tur i dag. Og det tager en time. Jeg sejler, jeg ved jo, for det får jeg jo så også her. Jeg har noget, der hedder turoplysninger. På dagen, hvor jeg sejler, fortæller det mig jo triptid, altså hvor lang tid at trip, der er 10 minutters interval imellem, den registrerer, hvor jeg er. Min maksimale hastighed, hvor lang tid vi har været i bevægelse, og bevægelse i gennemsnit kilometer i timen på turen, og hvor langt vi har været på tur, altså for eksempel 5 kilometer. Og så har jeg en total kilometer på alt det, vi har været på tur i år. Så jeg vil sige, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige negativt om den. Jo, jeg har én ting faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Den her clips her, den gør sådan her. Det er jeg lidt træt af, for når jeg klipser den på min kano, duk, så tror jeg nogle gange, den er klipset på, og det er den ikke. Man skal lige have den der. Jeg ved ikke, om det er bare min, der gør det. Eller om det er noget med vilje, de gør, så man ligesom bare kan hænge den. Jeg synes personligt, at den skulle slå tilbage selv. Der er også en bælteklips, der bruger jeg ikke. Sådan man lige kan. Den her, det er en, der kommer løs, som man sætter på. Og det er meget nemt at sende SMS. Altså SOS. Der er sådan en knap her i siden, som man trykker ind. Og holder ind, til der kommer en alarm. Lyd. Jeg har aldrig hørt den, jo. Det er ikke noget. Men det var egentlig bare en hurtig morgenoptagning på Basi. Bare forfærdeligt til at lave lange videoer. Og jeg skyder mig selv i foden, fordi når jeg skal redigere det, så bliver det bare meget sværere. Så hvis du selv er til at lave videoer, det ved jeg ikke, om jeg er begyndt, eller så gør dig selv en tjeneste, lave dem typisk korte. Men jeg kan godt lide, ligesom jeg føler også, at folk får en lidt mere historie. En fortælling om livet på tur, end så når man sidder og cutter det ned i nogle små bidder. Og jeg ved godt, når man så laver det om til video, så bliver det jo en helhed, men man ser alligevel knækkende.
Jeg ser rigtig mange YouTubere altså på tur. Ikke mange. Jeg har tre. T.A. Outdoors, en englænder. Fed fyr. Joe Robinette, som har været med i Alone. Første sæson. Han var lidt uheldig. Han mistede sit tændstål og måtte tage hjem. En dygtig fyr. Som har gjort rigtig meget for outdoors på faktisk nok den, der har været med til at pushe hele outdoor-miljøet på YouTube i ekstrem, altså det er ekstrem, fordi han lægger meget op. Han lægger rigtig meget op. Gode videoer, synes jeg. Korte, og så er han personlig, det kan jeg godt lide. Tripper med hans hund, og den har han så mistet, og nu har fået en ny, som jeg ikke lige husker, hvad hedder. Og det, jeg tror nok, han har lige lagt en video op, sådan en rigtig første video med hans hund. Den har jeg ikke set, for det. Jeg har ikke en data. Og så følger jeg en, der hedder Matthew Posa, som jeg også gerne vil give et slag for. Han er meget til fiskeri, og han prøver på at lære lidt mere om fiskeri, fordi jeg er ikke særlig god til fiskeri. Det er sådan noget hygge, altid være sådan noget hygge noget for mig, ikke noget jeg har gået op i. Altså hverken jeg skal købe udstyr, så ender jeg altid med at købe noget, der er til noget, jeg ikke skal bruge. Altså, men det keder, de går på alt. Jeg fandt sådan en lille metal fra en dåse, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det er for noget dåseværk, men vil I godt være søde, når I er på tur, og tage det med. Det forsvinder ikke. Altså, det kommer til at ligge herude, og sådan en her skarp en her, ikke? Det er nok til at splintre en hundepose. Så en dåse, og så ned i dåsen. Sådan her, tænker jeg, hvis jeg kan få den til at gøre det. Jeg har også fundet glasskår herude. Sådan der, ned i, så sker der ikke noget. Det er også det, man kan gøre med den her Garmin her, det man kan connecte til sin mobil. Og så hvis man så sætter sin Garmin helt ude foran af båden, så kan man via sin mobil starte og stoppe. Man kan lave voice command, nogle få nogen, altså tage foto, start recording, stop recording, remember that. Det vil sige, så markerer den det som form for favoritbillede, tror jeg. Nej, video, altså et punkt i videoen. Og, men det er, som jeg ved i min formiddags opdaterings halvtimes video der. Der nævnte jeg, at jeg var glad for min gamle Verb her. Og det er jeg også. Og tager fine billeder. Jeg har ikke prøvet timelapse. Det ville jeg faktisk, hvis jeg kunne i det i aften. Jeg kunne måske godt prøve på at lave sådan en timelapse. Solnedgang eller et eller andet. Så fik vi taget den officielle første rigtige droneoptagelse med filter. Og jeg fik lavet to. Først så tog jeg en lidt lave opløsning. De blev meget mørke. Jeg har 16 på polarized, det vil sige helskin. Skal den forhindre. Og så tog jeg den ned, ja, det vil sige, jeg crashede den. Jeg crashede den faktisk i det træ der. For jeg tog den på sports mode over på den anden side, lige imod mig, så ville jeg lave sådan en hurtig stop.
Og jeg lavede faktisk en optagelse, men den mistede jeg. Og så landede den der på de grene. Det var meget heldigt, og lige ned på blåbærene der. Den ikke ramte sten. Og der smadrede jeg lige en vinge. Og der er en af de andre vinger, der er en lille hak i. Den vil jeg gerne have skiftet, men sådan umiddelbart så har jeg ikke den vinge. Jeg har knækket en vinge før, og det mindes jeg også, at det var den ene bagvinge, der knækkede der. Det var en på arbejde. Jeg skulle prøve at se, om jeg kunne flyve indendørs der i bageriet, og den kunne slet ikke finde ud af det der, hvad hedder det, ikke flyve ind i noget mode, fordi der var så meget lys, og det var kunstigt lys, jo. Så tog jeg den op igen og satte den op i en højere opløsning, og så kørte jeg selvfølgelig ISO 100, og så satte jeg den på en sunny day. Det havde jeg ikke gjort, det stod bare på standard. Sådan i dag, og så gik jeg op i 240. Det kan jeg ikke huske, hvad det hedder, det der, man skifter der. Altså, den skal jo minimum på det dobbelte af frames, og den stod jo på 60. Altså det var 2,7 4K, eller hvad hedder det. 4K, det tror jeg simpelthen, det ville være for dumt at optage det. Det kan jeg nok slet ikke databehandle, når jeg kommer hjem på computeren. Men en rigtig, rigtig fed optagelse den sidste, fordi der var fuldstændig glasklart vand. Så jeg fik genskin fra træerne ned i vandet. Og jeg fik fløjet sådan hen over områderne her, og jeg fik drejet den rundt. Måske lidt for meget rundt, men det kan jeg bare editere mig ud af. Stoppe den der, når jeg har det, jeg gerne vil have. Så nu er jeg i fuld sving med at lade, fordi jeg brugte faktisk næsten to batterier. Jeg har jo haft problemer med at kunne linke remote controller. Og det kan jeg godt forstå, fordi når jeg skulle connecte den, så har jeg faktisk valgt at connecte med mobilen. Og ikke med remote controller. Så jeg forstår også godt, at jeg mistede forbindelsen dengang, at jeg crashede, var lige ved at crashe op ved Revsøen. Og det var faktisk fra den video, jeg sad og så. Jeg sad og så videoen, så kan man tage informationen på videoen, og der kunne jeg se, at der havde jeg kørt en høj opløsning, og der var videoen nemlig bedre, og der havde jeg godt nok kun polarized 8 på. Men det var også mere gråvejr i dag, det er fuld sun i dag. Og så havde jeg også, nu her da jeg filmede sidste gang, der satte jeg den på landscape. Så alt i alt en fed optagelse. Rigtig, og så skal jeg da spørge lige over for, nu er jeg så heldig, at jeg har sol i massevis i dag. Og det var jo derfor, jeg valgte i dag. Den er i fuld gang med det første batteri her. Og den er... Jeg tror allerede, den er oppe og lade på den sidste. Men det, der er så gode ved den her Cold Zero Sherpa 100 AC, det er jo, at man kan sætte 220 volt til. Og så har jeg 220 volt til. Og der er så sådan en omformer her, som går ud til at lade begge batterier, og den tager det batteri, der er mest strøm på først, så man hurtigt kan få et batteri, der er klar. Så sætter man remote-kontrollen til her og i USB'en. Og så har jeg begge solceller på. Og så kan jeg jo gå ind her og se, den bliver jo varm, når den ligger i solen. Den er lidt svær at trykke på med en hånd her. Så nu kan jeg se her. Så den lader med 20. Og så tager den kun... Den tager kun 26 ud, så... Ja, den svinger lidt, hvor meget den lader. Men jeg kan se, den tager omkring 25 nu. Den var helt op på 68 en overgang. Jeg ved ikke, om remoten den er ved at være
næsten fuld, tror jeg. Den havde kun brugt én. Den havde kun brugt én prik, så det, den burde være. Men samtidig med, at jeg har gået og hygget mig og lavet optagelser, så har jeg lavet Anker Powerbanken, 20.000 mAh, den er fuld. Og jeg har en 10.000, der er fuld. Det, der er det gode ved de her batterier, det er faktisk, at jeg har en connector, så jeg kan sætte, jeg kan bruge dem til strøm til noget andet. Så det er ikke spildt strøm, altså hvis man nu ser, at det bliver dårligt vejr resten, og jeg ikke rigtig vil flyve, og jeg kommer til at mangle strøm, fordi jeg ikke kan lade, så kan jeg jo bruge det strøm, der er på de der batterier, som powerbank. Så det er også et plus. Jeg vil se, at hvis man skal optage mere end som et batteri om dagen, altså sådan 10-12 minutters flyvetid, så er det måske at overveje, om man skulle have to af de her 28 watt solceller. Fordi den lille der, den, jeg tror med lidt held, så får jeg måske 10 for den. Det er da okay. Den har jeg jo brugt nu i 4 eller 5 år. Så det er en 21 watt. Så jeg vil tro, at i rigtig gode dage, og med lidt held, så vil jeg kunne få 15 ud af den. Men jeg tror, jeg mister lidt, når jeg sætter den tæt over. Så jeg kan selvfølgelig gå ind og se præcis, hvad den her solcelle giver. Det kan jeg faktisk. Jeg kan nok ikke se det på videoen, fordi det bliver sådan noget flimmer noget. Der. Så jeg kan se her. Den giver. Jeg kan ikke rigtig se det. 19 giver den ene ind. Jeg tror, den er på 8. Altså, jeg får den. Den var lige oppe på 33 ind et øjeblik, så jeg. Og det er altså det højeste, jeg har oplevet nu. Jeg synes, det højeste på Gold Serum, jeg har set, det er 22. Det synes jeg, det er flot på en 28. Så jeg får måske de der 10, 11, 12, som jeg snakker om på overkigen. Den er lidt smule bedre, synes jeg, til 5 volt. På, også på lav sol. Så på lav sol, der bruger jeg den typisk direkte til. I stedet for at sætte den til over til Shepard'en, så sætter jeg den bare en powerbank direkte. Fordi den, ligesom den skal op i en vis spænding, før at Shepard vil tage imod den, så bliver det jo bare strøm, der er spildt, eller opladet en strøm, der ikke rigtig får noget ud af. Så jeg er faktisk lidt spændt på her, om den første den er færdig. Jeg kan ikke rigtig se det i solen der. Se, nej. Jeg skal lige, hvor langt den er kommet med den her nu. Den går helt tilbage på etteren stadigvæk. Så den har været rimelig tæt på tom. Nu kan jeg i hvert fald se, at remote controlen, den er klar. Den er tom, eller den er fyldt. Så det er jo derfor, at den ikke tager mere end de der. Den tager nogle 20 ud, og den lader med, det svinger meget, sjov nok, 27, så jeg lader mere end jeg tager nu. Det er jo positivt, at man kan i sådan en soldag her på en 28 watt sol. Det vil sige, jeg kunne jo sådan set have et plus på 20 sådan en dag her, ikke? Med to af de gode solceller.
Nå, alt for det. Jeg har ligesom valgt her, mens det vil godt være, at bare filme med drone og bruge tid på det. Jeg vil jo gerne ud og fiske i dag, og det skal jeg også. Men jeg har et lille gøremål først, og det er for at lave min bålplads. Det har jeg ikke gjort endnu. Jeg vil godt have styr på det her på land først. Så brænde, det tager ingen tid at lave. Et stykke kan jeg gøre selv. Og så vil jeg have min have frokost, tror jeg. Kan jeg lave noget kaffe? Jeg er sindssygt tørstig, jeg skal have noget vand. Så det er nu igen en af de korte videoer, der faktisk tog. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor lang tid det tog. Jeg kan se her, 11 minutter. Jeg er godt nok hård ved mig selv. Jeg skal redigere det her. Nej. Hold nu op med det der Benson. Benson! Det kan godt være, at jeg er vild i en kano, men jeg er godt nok lidt for vild, når jeg optager videoer. Bassi, han har lige spist sin morgenmad. Så jeg tror også, inden for at køre vinen helt længere, så tror jeg faktisk, at jeg går hen, og jeg begynder at lade være med at lave morgenmad til Bassi, sådan uden med bare, hvis han ikke vil have. Og så giver ham aftensmad lidt. Altså, en hund behøver ikke at mad to gange. Det er noget, hvad jeg har vendt ham til. Men jeg gør også det, hvad hedder, når jeg lader her normalt, altså, så vil jeg lige skubbe det, sådan at Shepard den kom ind i skygge. Fordi den ligger jo, det er rigtig sol her, ikke? Det er bare lidt svært med den pind der, ikke? Men bare sådan lige, den kommer ind her i skyggen her. Det gør den ikke mere varm, men det tror jeg, det er med holdbarhed måske, så kan jeg få den til at holde lidt længere. Så nu begyndte remote controlen at lade igen. Der har bare været en dårlig forbindelse, fordi jeg har rykket rundt med det. Det er sådan en lidt sjov måde, de har lavet det der ladestik. Det ladestik her, der går herover fra den der, det hedder omformer der. Den går over i det almindelige, helt almindelige USB-stik. Og så er der sådan en lille konverter med. Og jeg har tapet den på, fordi jeg, hvad? Altså, hvis du mister den, ikke? Så kan du ikke lade remoten. Så det synes jeg, det er dumt. Altså, folk har jo masser af USB-kabler selv, så hvorfor lave det på den måde? Du får bare en dårlig, så ryger det af, og altså, du mister den, ikke? Så skal man købe ny. Men det kører bare derude af det her. Det kører bare herude af. Den lader kun et batteri ad gangen. Jeg vil gerne have et batteri mere. Tænker jeg. Jeg er egentlig godt tilfreds med 3. Ja, det er fint. Måske vil jeg hellere investere et ekstra batteri til den her. Til den her Garmin. Sådan der. Og det er jo bålpladsen, den ser ud som da jeg brugte den, da jeg sad herover. Sad jeg her, som det laver. Og nu vil jeg gerne have det vendt rundt. Og det er meget simpelt, altså, fordi nu skal jeg sidde derinde. Så jeg har brug for varme derinde i aften. Det bliver jo 5-6 grader om aftenen. Så nu vil jeg gøre det. At ganske simpelt. Der er ikke noget teknisk over det her. Hvor at det skal bare passe ned. Væk med dig, væk med dig. Her har vi nogle sten. Væk med dig, når der skal brændes af i aften. Så tænker jeg, den behøver faktisk ikke være meget højere end det der. Så ved jeg, det tror jeg faktisk ikke, jeg gør ret med noget ved. Det der, det ligger super fint. Så vil jeg godt have en bagside ligesom af en reflektor. Så der skal jeg så bruge de store på den anden side. Så jeg tror faktisk, at det er meget nemt. Man vil godt have den tæt jo. Sådan, så der ikke kommer luft igennem. Kan den gå dernede, hvis jeg finder den der? Det var faktisk helt
smag. Det her er ikke så stabilt, kan jeg sige, men det kan vi da lave. Sådan her måske. Jeg hælder ikke optimalt. Vi prøver, så vi kan ramme noget. Det giver noget. Det var bedre. Den her kunne godt komme lidt længere ud der. Spille hernede. Det kan selvfølgelig ikke. Sådan der. Så nu kan I se det rigtigt ned i, hvad jeg laver. Se, hvad har jeg store sten? Jeg har den her. Det kunne måske godt, hvis jeg kunne få den til at sidde hernede i. På en god måde. Den kan godt være der. Den der ryger det op. Jeg skal nok lave lidt plads her. Det kan jeg altså rekonstruere igen. Så det var faktisk ikke helt så dumt. Og jeg helst tænker ikke noget, man kan ryge ud igennem. Ud til noget, jeg ikke har, noget, man ikke ser jo. Jeg ser jo ikke, men det sker på bagsiden, når jeg sidder om aftenen. Så stjæler jeg bare nogle af de sten, jeg lige har her. Til at lukke med. Små, fine nogen. Jeg kunne godt lægge en stor en deroppe i. Sådan der. Det var faktisk helt dumt. Så skal jeg have en spids. En. Det går derinde. Det er sådan noget lille arbejde, som jeg har faktisk forbedret den hver dag sådan en lille smule. Hvis jeg synes, at der har været noget, der ikke har været i år. Det er altså, der var noget. Det passer. Det er sådan set Lego. Der er det Lego over det. Jeg håber, I kan se for mig. Men altså, nu fik jeg lavet en god base, synes jeg. På en væg. Bagved. Jeg har en stor en her. Jeg vil have op her. Der er et vippepunkt her. Måske kan den her fikse det på en eller anden smart måde. Ikke specielt godt. Ikke specielt godt. Jeg tror, jeg skal have en mere mindre. Jeg tror, jeg har den perfekte herhenne. Det er simpelthen en lille perfekt hus nu. Så skal jeg have lukket den lidt der. Ned imellem. Ned imellem her. Sådan der. Måske er den klar. Det kommer ikke til at blive perfekt. Det kan jeg se. Men det behøver ikke at være perfekt. Det gør det altså ikke. Det er bare du. Det er bare du og du. Sådan har jeg haft en del. Ja. Nu har jeg en bagvæg. Jeg har nogle huller her bagved. Det er tilfreds med. Det kan I selvfølgelig ikke se, at jeg laver. Det er ligesom lidt sværere at lave reparationer og ombygning af det. Fordi man, når man bygger den fra basen af, så bygger man jo lidt så stille og roligt rundt. Og hele tiden har man idéer. Så
det synes jeg faktisk. Hullehænder, det behøver ikke være så stort. Jeg vil godt have lidt mere her. Den her sten, den irriterer mig, det ligger op. Dumme at bygge videre på. Det er nok derfor, jeg har lagt noget ned her i. Det er måske okay. Ikke god den væg herhen. Foran. Det er fordi, når jeg så sidder med gryden, så kan jeg ligesom bare lige sætte gryden hen og her, og jeg kan få fat i håndtaget, håndtaget går ud over. Det er varmt det her. Det er dejligt, så får jeg ladet på solcellen. Og det er det, jeg går ud ved solcellen. Jeg har fundet en bedre solcelle, der vejer mindre, som er ekstremt dyr, som man kan købe over i USA. Den bliver jeg have, når jeg skal til USA 6 måneder, fordi der er jo et kilo sindssygt vigtigt, altså fordi et kilo mad eller to mere, så betyder det bare en halv uge. Jo. Hvis det er et eller andet. Men så har jeg også fundet noget, der hedder det er sådan en nærmest en lille vindmølle, man også skal sætte i vand. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Men nu har vi været heroppe i 10-12 dage nu, der har der været vind hver dag, og sådan en der, den kan man connecte 2 og køre 12 volt. Men problemet er, at de fylder meget og vejer meget. Jeg tænker jo bare, at fordelen ved dem er, at hvis du kan lave strøm hele natten og ikke tænke på det, fordi det kan jo tåle vand, så kan det bare stå og lade, uden du behøver at tænke mere på det. Det er jo en kæmpe, kæmpe fordel frem for en solcelle, der er det jo hele tiden. Nu her er det 20 minutter siden, jeg var hen og rette dem, og om 10 minutter, så skal jeg hen og dreje dem igen, fordi de skal jo følge solen. Ja, så bliver det gråvejr. Lige det samme, så kan man sky for. Men tilbage til mit projekt. Bål. Jeg har brug for en smal sten, der kan gå ned her imellem. Jeg har et bålplads lige ved siden af mig, faktisk. Lige bag ved mig. Det kan I
nok ikke se, men der lige bag ved træet, der står også en bålplads. Men grunden til, at jeg lavede min egen, det var, derude var der for meget vind. Den anden, herhenne, den kunne jeg ikke lave en lejr ved. Til gengæld synes jeg, her kunne jeg sætte tarp, som I har nok set på nogle af optagelserne. Og så sad jeg beskyttet af den store sten. Og det kunne jeg godt lide. Nu kommer så vinden fra modsat retning i dag. Så det ville jeg have lavet om på. Jeg sidder beskyttet i aften. Der var den sidste Lego-klods. Så har jeg faktisk en kæmpe sten mere derhenne. Skal jeg vælge at bruge den, eller skal jeg bygge småt? Jeg kan godt lide den her. Den er meget tæt på at være perfekt. Den skal lige låses lidt med nogle små nogen her. Så bliver den ligesom låst, og så skal jeg lige have lukket et par huller. Så er jeg ved at have bål til i aften. Jeg skal bare kogte et lille bål nu her, eller lave et lille bål. Jeg sparer alt det gas, jeg vil. Jeg har kun en dose gas tilbage, men jeg har jo kun brugt en kvart, og så videre. Der, så kan den ikke blive brækket der. Herinde. En lille en der, som bliver støttet af en anden. Das ist very good. En lille flade ind her. Til lås her. Ja, du dygtig, Bornholmer. Det skal nok blive godt, det der. Det er godt, det er ikke mig, der byggede Eiffeltårnet. Så kan vi sgu nok blive. Er det hul der? Yes. Den har sgu det hul dernede. Too big. Kanon. Den her, den vil bare ikke blive der. Men den skal bare. Tålmodighed, Bornholmer. Ja, det er det, jeg siger. Tålmodighed belønner sig sjældent i midt i bunden. Så har jeg en bedre base. Og så havde jeg jo den der store der.
super godt, det kan jeg mærke. Det er ikke optimalt det der. Nogle gange så skal man gå lidt væk. Det kan godt være, at jeg skal gå meget, meget langt væk. Se hvad jeg vil. Fordi at... Jeg gør lige den her, det gør med læge herude fra, fordi vinden den kommer stadig lidt derude fra den side af. Ja, de er fuldstændig vindstille nu. Så det er dårligt argument. Dårligt argument. I have a decision. I have to make a decision. Og det er jeg ikke altid lige god til. Men... Praxis. Det skal ikke være højere her. Jeg skal lige kunne stikke hånden ind her. Jeg gider ikke hente flere sten. Jeg har, hvad jeg har. Jeg har dem der. Den her. Og se, hvad har jeg mere? Altså, alle de her sten her, det er dem, jeg har. Altså, jeg skal finde en. Jeg vil spille her. Her. Måske. Ikke. Jeg synes, det dræner. Jeg bliver ikke glad, hvis den ikke bliver, som jeg vil have den. Jeg synes, jeg kan ikke se det i dag. Jeg er en dårlig legobygger i dag. Det er stadigvæk mærkeligt. Jeg tror ikke engang, jeg vil have den. Den her er unødvendig. Is it done? Is it done? Altså, det gør ikke, når jeg lægger sådan en løs sten her ovenpå. Det vil jeg lave med det. Man kan altid se det, når man får bål. Her vil jeg sige, godt tilfreds, delvis tilfreds. Der er lidt hul derinde. Grunden til, der er to ting ved, at man gerne vil have den tæt. Fordi du får en skorstenseffekt. Og hvis du får falsk, for meget falsk, så ligesom så farer det rundt. En lille smule skorstenseffekt vil man gerne have. Plus, at når man sidder med sine sko tæt på bålet, så vil man ikke have flammer, der kan varme op. Man vil have stene, der varmer op. Sine fødder og sine sko op og tørre dem. Og det her, det er egentlig ikke så vildt nødvendigt. Det jeg går og laver, det er bare fordi, jeg har aldrig før. Altså, de sidste 14 dage her, der har jeg gået og lavet nogle bål. 12. Før det har jeg jo aldrig lavet stenbål på den her måde. Det er sådan, man gør i Norge. Og ved du hvad? Jeg er i Norge, så bygger jeg som i Norge. Det er jo det, man vil. Så fik jeg faktisk lukket det hul. Jeg skal bare lige en mere i. Så det var heller ikke min sko. Det er mere gløder, der lige kunne falde ud, og så antænde noget af ens. Jeg har jo optændingen ligesom liggende her også. Altså brænde liggende tæt på bålet, fordi først jeg sætter mig ned og hygger mig og laver mad, så vil jeg ikke flytte mig for meget. Jeg synes, den er super fin. Den skulle måske lukkes lille smule mere af her alligevel. Her. Fordi vinden kan komme ind der. Jeg har jo tarpen lige bagved kameraet. Og hvis vinden ikke drejer helt over i nord, nordøst, som de siger i vejrprognoserne, og den bliver... Altså, der er ingen vind nu, det ved jeg godt. Og det er også prognosen. 0 vind her i eftermiddag. Så kan jeg meget lidt
drejetappen. Det tager 5 minutter, så gider vi at bruge tid på det? Ja, fordi så kan jeg måske slippe for at gøre det her. Det var lige fordi det gik galt. Det er den ene sten, der er så ødelægget et bål, man. Den er jo lukket. Aflang smal. En aflang smal, som er ikke for stor. Det var dig. Det var lige dig. Jeg som bålplads nummer, hvor mange har jeg lavet? Jeg har lavet det med tredje bål, det her, er det ikke det? Jo, for det her det er nummer 2, kan man sige, den er jo blevet vendt. Jeg har en lille hål her, en lille bjerde jern, en lille bjerde jern, som jeg kan løse med en flade. Ja. Do it. Kan man da være mere heldig? Ved du hvad? Pitfire eller Cano in the Wild. Take 3. Let's go. Yes, it's easy, man. Godt tyk lag her, når det begynder varme, så giver det en god strålevarme. Done, drenge. Hurtigt pragøren til bål. Bum, jeg har noget papir. Jeg har noget birkesbar, som jeg hentede i går. Hvis jeg har problemer med bålet, eller det regnede her til morgen, så havde jeg birkes. Det havde jeg lige fruset lidt med det. Nogle små pinde. Boom. Færdig. Boom. Så skal I se, hvor hurtigt man laver bål i Bornholmske Viking-sogn. Nej da. Always working. Det er ild.
små ringe her. Masser af små ringe. På med dig. Og se på den næste ringe her også. Nogle der er lidt større. Om 5 minutter, så kan jeg gå ind. That is very nice. I can test my fire bit. Pummen og mere birkes er pænt længere med dig. Den er en lille smule smallere i dag, som i går. Det første jeg lavede oppe ved Revsøen, der var der rødder, ligesom i en brandskov. Og det er der egentlig også her, men det her det er jo en forberedt bålpladsområde, så man må have bål her, ikke? Det måtte jeg ikke der, hvor jeg var der. Så lavede jeg bare bål, fordi det var pisse koldt. Virkelig koldt. Man bliver aldrig færdig, fordi man ikke kan ikke være med at pille. Man laver noget forbedringer hele tiden. Jeg ønsker ikke for meget skarpe stene. De her sten i Norge her, når de splinter, de er sindssygt skarpe. Ved du hvad, drenge? Prøv at se. Så er der bål, drenge. Der er bål, drenge. Hvordan gør vi så? Nu skal jeg have en gryde der på stå. One day, nu gør vi det. Nu vil jeg lige være sikker på, at der er kommet godt gang i det. Så finder jeg to sådan noget her pinde her, der er lige tyk. Og det her, det er skåret af samme træ. Så lægger man dem op sådan her. Oven på bål. Og mens det brænder, så vil jeg lige gøre min bål klar. Hver eneste rytte. Der er rytte efter her, ja. Das Feuer ist gut ting in der Wintercamp, en cool sommercamp, man. Så her har vi det gryde. Og det gode ved det her område her, det er faktisk, at vi har vand lige derude. Lige derude, det er rent vand. Jeg filter det ikke engang længere. Så vi gør simpelthen bare. Vi gør bare den aller nærmeste. Her, bum, af med låget, lille gryde op i der, her har jeg min gryde til at koge vand, jeg har hentet vandet i dag, andre skyller gryden, fylder den med vand, så får jeg til min termokande, sådan der. Vi kan jo ikke spare på vandet, her, jeg har rigeligt med vand. Jeg har også væltet ned, men det ved I også. Jeg har væltet det ned i bålen nogle gange. Men det sker jo. Det sker jo. Det jeg godt kan lide er bunden her. Det er sådan ret tyk en. Desværre måtte jeg så lave det her 3-4 stykker. Nogle gange så er man heldig. Der findes nogle pæne store nogen. Men det var ikke muligt her. Min prikkepind fra i går aftes. Så se, hvad kan vi gøre her for at få det her flat, inden vi lægger noget i her. Ja. Den kunne da godt knækkes, den der. Sådan. Der er godt gang i det der sjov der. Så der kan man sige, nu får man problemer, når man så sidder og gør det her. Så ser man fejlet ved gulvet med det samme. Ja, den er jeg ikke glad for. Men det brænder fint. Sådan det, så tror jeg faktisk, det er klar til at lægge en tyk ind i den ene side her. Jeg kan se, det falder lidt der. Og sådan lidt tyndere herovre. Sådan der.
du bare derhen også. Ja, ja. Sådan der. På med låget. Låget samme sted som den der. Håndtag. Og så står du bare her. Og det står faktisk. Måske ikke helt verdens bedste stage, vi har lavet der. Jeg vil i hvert fald sige, at det går hurtigt med at få varm vand her. Og røgen, det var sgu da heldig. Nu er vi en rigtig retten. Væk fra mig. Og det var, hvis jeg har blivet og ikke har lavet om på bålet, men så havde jeg allerede ind i vilden i aften. Så det var sådan set bare det. Og de der små tynde pinde der, de brænder jo hurtigt ud. Så når jeg har kogt med vand, så slukker jeg det igen. Jeg skal ikke bruge det. Resten af dagen. Jeg skal bare have mig en jord. Jeg skal lige varme bolle. Jeg skal lige have varmet en bolle. En bolle. Til min Nej, jeg har rugbrød. Jeg skal spise mit sidste rugbrød i dag. Så jeg skal ikke have bolle i dag. Jeg er i sparemode. Jeg skal prioritere, hvad jeg spiser hele tiden. Så her, den her, den skal vi gå under spisebord. Den er bord. Pækkepind. Vandflasker under bordet. Jeg plejer altid at have bordet på højre side, og det kommer den også. Jeg kan godt lide at have det på højre side. Men jeg vil lige vente og se. Jeg håber vinden drejer. Fordi ellers så blæser det jo ned. Nå, men jeg tror vi stopper med videoen her. Nå, hvis det er mere, der er interessant her, hva'? Jeg kan selvfølgelig have det sidste med. Jeg bruger sådan en her. Og jeg tror, jeg har sagt før, jeg koger altid vand, inden jeg går i seng. Putter på den her, der er nok til kaffe, der er nok til at vaske fingre til, at jeg skal kontakte lidt sådan, og der er nok til at havregryn. Så er jeg bare varm på vand på havregryn og rører rundt. Jeg gider ikke at finde gas frem. Jeg gider ikke at lave bål, så nu ved jeg det alligevel. De små pinde indrømmer det. Ikke ret længe. Ja, ja, de har lovet ned til 4 km vind i dag, den holder vi til, ikke helt til om aften. Skyld den lidt rette afslutning, den hakkede den lige af for mig her, lige inden jeg var færdig. Ja, det var ikke lidt strøm. Her kan I se det lille smule tydeligt her, der kommer lidt røg ud her, ikke? Vinden er jo også direkte ind her. Jeg tror ikke, at jeg skal gøre mere ved det. Du kan måske se det her, ikke? Så det er bare den måde, Bære, og vi... Nu vil jeg have min frokost i fred og ro. Så jeg så lige, at den video med byggebål, den tog lige 25 minutter. Så det var også en kort video. Jeg kan næsten høre, at vandet det er det er ved at være der. Det, som jeg lige synes jeg godt lige kunne minde os lidt om, hvordan vi lever til daglig. Fordi det her, det er det sidste endeskive af en to rugbrød, jeg havde med. Jeg tror ikke, jeg havde mere. I går fandt jeg så et kvart rugbrød. Så jeg spiste to skiver rugbrød i går. Jeg har spist to skiver rugbrød i dag.
og så er den skyde til i morgen. Jeg tænker bare, og de er 14 dage gamle på fredag. Jeg synes, det er egentlig lidt sjovt at tænke på, altså den her med jo smidt i skraldespanden derhjemme. Altså nu elsker jeg indeskiver, så det har jeg nok ikke gjort. Men den bliver skattet i morgen, det lover jeg for. Når jeg i morgen holder hvil et sted på turen i morgen, for det kan godt være, at vi tager en lidt længere tur i morgen, end som jeg egentlig har påregnet. Ikke nok, når vi tager ned til Røya, vi tager også et godt stykke ind af Røya. Så så er det jo nemt. Og der har jeg boller, og jeg har rugbrød, og så har jeg noget med kalk. Finettus og noget knækbrød. Jeg havde planer om at skulle samle blåbær, men jeg synes ikke, der er mange her, så jeg håber lidt, der er det næste sted. Jeg gider ikke løbe rundt og bruge 2 timer på samme 2 håndfulde blåbær. Det tager for lang tid. Så jeg vil spise færdigt. Jeg vil bare lige minde jer om, gem lige en skive rugbrød, altså til bageren, mand. Altså jeg er bager, men jeg kan godt leve på sådan et gammelt rugbrød. Herude. Så send det med posten. Tak. I love Ruprecht. Det er meget sjovt, at du sidder på ryggen til det, den her udsigt. Jeg vil ikke lade mærke til den på den måde. Der ligger jo den der fjeld bagved. Den skal vi da lige op og kigge på, Bessie. How do we find the way back to the camp, motherfucker? I don't know which way we are going, man. We have find a little lake here between our lake and the Røya Lake system. If we go more to the left, I think 7-8 kilometers, we go out to Femern. But we don't like to do that. But to find home, how did we do that? It's clear this mountain is our way. There where was we coming from, I know that. And the valley here goes up to our camp. So I have the navigation, but I want to do it without. Baby! We are canoeing in the wild, without a canoe. Oh damn it! I want a blueberry, but I have no thing to put it in. So I put it in the mouth and eat them, fresh. Now we don't want to come back to the camp, because we can eat here and live here forever. Maybe not. So I take some berries, and now we are not going to die today, so slowly. Maybe it takes a little more longer to die. Of course, Bessie will die first, because he is not eating blueberry, the motherfucker. But, I will eat him. Bessie, I will eat you, because you can't eat the fucking fresh blueberry, man. This is a very nice. Nom nom. Oh, mom, I live in tomorrow. I'm alone here, man. In the wilderness. Oh, that's water. We can live longer. Longer. Are you with me, baby, Bessie? This is very easy to find way in the jungle. You can find the trail if you look careful. Very careful, be aware of every big animals. But I can see the animals will go the easiest way. So I will go the easiest way. Now I have a decision to take. I hate decisions. Decisions. We can go here, I think. This is the easy way.
Yes, there's an easy way. And we can go down there in the bottom of the valley of the big rocks. Ooh, I must not fall with my phone. Then I can't find home, man. What I will do without my phone? Bessie, you are the big wolf. Can you find the way? This is fun. This is fun. You can see a tree growing up on a rock. You can't build a house on the rock and let the house fall? What the fuck? This is a nice way to die. I will document it when I die. The last minute I have no power on my phone, and because of it I must die very, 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 very quickly. Now we have a situation where we come to a little lake. Maybe it's very dangerous water to drink. I have decision. This rock is to the right from our camp. So I think we must go to the left here. Yes, we do that. I don't have checked my GPS yet. I have made a waypoint when we go home from the camp, so we will always find back with any problems. So, Bessie, if you follow me, you will never die. And now it's raining a little bit. I'm worried because I have my sun cells out in the sun. And maybe it's getting wet now. That is not good, man. We are hurrying now. Now are we going a little more easy weather? Easy. No. Quicker. Not easy. Quicker. Decisions. I think I can see the lake. But we are too long away to the right. Go a little more to the left. I think I must check the GPS now. I must check it. We do this. What? We are going the wrong way, baby. We are going to go this way. Is our camp this way? Okay, I can do it without electronic. Now I'm not almost jump. I know it because when we go down to the lake, we go on the right side of the lake, of the valley. There was a valley who go from our camp up through the woods, and when we go back we are going to left and go on the other side of the valley. And I think the valley is what's coming here, if I'm not wrong. Now I was unsure of you has to go this way to the left, because I know the big hill is too near right. Wussy. Wussy, you are a crazy dog. See, he is not jumping, he is going fine. It was because of him I want to go a big tour today, because I want to know, can he jump in the boat? Can he jump out of the boat? And all the sort of things. In about 2 hours, I want to take off his bandage and check
Is he bleeding? Because he are going today? He has not bleeding yesterday. Oh, this is a valley to jump in. Can you do that, Desi, without any problems? No, he do it. He want to do it. Of course, he's a dog. Now we have a decision. There. We can go easy way. Oh, now I know we are on the right side of the valley. So we check the GPS again. Oh, where is the map? Yes, we are in the right. Okay. We should go more. This way. Okay. Oh. This way? Yes. We shall go this way. This way. It's very difficult to stay on course because we were jumping around stones all the time. So we are jumping 180 to the other side, 180 to the other side, go around the rock, jumping up and jumping down. So this was not the valley. I'm confused. Bessie, can you go this way? Oh, yeah. He follow me. Now I have a direction. Because I saw on the GPS, and the right direction is this way. So now, instead of just going, I look ahead and see a tree. Then I can go around and see this tree I must go to. This is right way to navigate, and you do it with a normal compass. Normal compass, you have a find a direction, point it, and find a high point to go to. I want up here. Can you do that, Bessie? The best way, maybe, is here, and here. You do it. Yes, you are a very strong dog, Bessie. You could be a wolf. See this tree I point to. So I can go this way, yes. Bessie have find the way. Yes, you have find the way. I'm jumping ahead you, man. This was the wood. I look into. I find it again. Now I'm checking on the GPS. We have the almost right. We have 600 meters. We must not die. 600 meters. Maybe we can die of it. I love to jump on rocks. This is nice. This is a heavy jump. And a small jump. Big jump. Small jump. Check here. Yeah. I could be old, yeah. Well, of course I am old. Now, this tree I have seen before. I think. What way will you go, Bessie? What way will you go? I think I will go here. Here. Because I want up to this tree up there. And now we are almost home. I think we come this way down. I can remember this rock with this image on. Oh, that's a mess. Can't go this way. This is a mess. I don't want this. I can do it.
because it's more messy. I won't go around here. This is better and easier. I think we take it up straight ahead to the Rocky Mountains. Now we are almost up to the next tree. Oh, no, it's... Yeah, we have the right direction. Of course we have. I don't have to document our death anymore. Because I think we have to live. We must live. Take one day more. This is a motherfucker buck. Motherfucker. I want this image. Nice. Tomorrow we maybe see it. We will travel this way, around and round and down. Tomorrow, I think we take maybe we take 10 clicks tomorrow. Oh, not much. I'm not cheating. What? Yes. It's fun to go on a trip like that. We have used 12 minutes from the lake until now. Back to our camp. I think we can do it now. If we do it properly. I forget to point. This is the direction. So I go up to this tree in front of us who is not equal. Hey, Bessie. I'm going straight now because I want not to die. I want to ensure we are going this way. This way. Right to the tree. Okay. We can take the easy way. Bessie, you are a crazy dog. Wait for me. He is not ill anymore. He wants to go home. So now we are going up here. Can you go with me here? This is the tree I want to go to. Now we are back on course. This is the tree I pointed to. This is it. I find it. I was very, very nervous. Because I not find it. It was on the wrong course. So now I look back and see where I stand. Now we board it. There we go. We have to have the right direction now. It's confusing me. This GPS. It's flying around. No. You can't do this with me. Okay, I think we are coming a little bit too much to left. We want to go to back. Back. This is a crazy route you find here, basically. Not the best route in the world. Oh, I find blueberry. Now we can live for 5 minutes more. Oh, more blueberries. Why do I not? I want to pick a blueberry and boil it.
amount, or I have sugar to make blueberry sweetness. Now, I can see the water. But what if we hit it to left? We have a longer trip back. So I want to go a little more to right. Maybe go a little to the left later. Yes, I can see. This is a mountain I want to see. Can you wait for me, crazy baby? It was not meaning to go to a lake. It was a trip to see the big mountain. I have seen it when I fly the drone today, because I not noticed it, because our camera was heading the other direction, so I haven't seen that hill back on us. So then here when I eat my lunch, I saw it and I think, wow, that this could be a nice trip for my Bessie and to test his lick. He's crazy. I think he can smell we are close at home, because he has the right. He has the right direction, I think. Almost. Yeah, this is direction right ahead of me now. And we have, now we have 500 meters. Oh, I think we have go 1 mile, and we have only go 100 meters closer to the camp. This is, that's why people get lost in the woods and the mountains. They go around and go around. Oh, this, I can remember that. No, you can't remember that. You have rocks and rocks. Will you say you can remember some of this? Maybe one. But if you do it as a navigation, you go crazy. You go the wrong way. This is the wrong way, basically. This is the wrong way. I know. Oh, we go up here and try to go to right again. I don't use point of direction. I go. This is a nice, nice experience. I never go. Oh, that's a lot of, I got a lot of, I can't hold the snack. I never go on such type of hike before. Never. I think our camp is around, because this is a, it maybe could be our valley. Bessie, you are waiting for me? Yes, we should go to left, Bessie. You are going the wrong way, baby. You are going the wrong way. We have to go up here. Oh, now we have gone for 20 minutes. 20 minutes, man. It's only a kilometer, 1 kilometer. So it was 900 in the line of where we come down to the lake and up to our camp. Of course, we had to go longer, but it was 900 meters away. So we are coming halfway,
halfway back to our lives again. Bessie, are you coming here for me? Here? Come here over to me. Here, come. You can go down there. Bessie, come. Come. Crazy dog. We can meet up here. Yes, we do. We meet up here. It's crazy you can go around. It's Saturday I was camp this place, like has a name, it's Revsøen. And then that Saturday I go over to visit to Norwegian. And it was fine to go out to them. But when you go home, Bessie was hurt. Yeah, Bessie was up fighting with the dog. And I have a bad feeling about it because of my fault. So I was meaning to go the best way home. And suddenly, we have gone around. I have no navigation with me. So we go only on remembering and seeing. And we have going 180% the wrong direction suddenly. Because of valley. I think we should go over two valleys and could only go about one valley and around the sea. Can't be right. It must suddenly. Yes, we are near the camp now. And almost spit over there. I wanted to do one way here. Bessie, can you come with me? The faster we are coming to the valley, to the camp, the faster can I stop this fucking video, man? And I have to document my dad. It's very simple. It must on Facebook. Oh shit, everybody see me die of thirst and blueberry illness. It's not fun, but I do it. Now I have to, when we come back, if we come back to the camp, I has to find some wood tonight. It was my plan to do it before we go, but I think no. Go first. Take the fun thing first. Okay. No, now I must check because this. Has to be in that direction. Now I will try to use a point, a direction. This wood, this tree, you stand it up against. And you take your compass and ensure you are pointing at your direction. Okay. I do it now. Yes. So where will I go? What will I go after? I will go after that rock. Yes. Okay. Now I can relax. Go. Look at the rock where I step. Of course. But
for I go from this tree and I go maybe 40 meters. And this is the right thing to do. I want to hit my camp on point. I want to know, is this navigation fine to do this thing with? This is an easy navigation this here, because I can see. Now I'm standing with the sea, stone, and I have the tree in the back of me. And now I take the navigation. It must be pointing at it. It says 200 meter. Now it must go to a little bit to the right. So I go up to this tree. There's tree all around, I know. But I take this tree as my point of interest. And I think we are around 150 meters to our camp. And when I so look back, I can make my course rate with look back to the rock and the tree I have started with. If it is not straight, the navigation has fucked me up a little bit. So now I have the tree in front of me. I can see the rock and I can see the tree. This is fine. So I have checked the navigation system. It's very good. Whew! I'm getting... I'm almost dying now. Oh, I suddenly think we must find something easy to manage to go home. Now I'm not putting the direction on. I think we can go home without it. Because this valley to the left is where my boat is, I'm sure. I'm very sure. Our camp is about right to it. So, and now I think we can hold a party tonight. I have a cup of whiskey back. I have two beers. It must be a very nice thing to drink a beer if you think you are going to die. Oh, can I? Yes. But where is the camp? I can't see it. I think we should go to the right here. Maybe I can see my camp out there. I think I will take... I think we are over the hill. Yeah, we are over the hill. So you can see this valley go round here. So that is what I think is triggering me a little bit, because it's go around. A valley was not. I think a valley must be straight. No. It's not straight. I can see my camp now. We are going to live. The camp is down there. There's a green tent, some orange. What is the orange? Oh, this is my boat. I find my boat and we can take the boat and find fish and live. So I can see the green tent to the right now.
We're going to live, Bessie. Wow. We are going to live. Yes. We find it, baby. When we started going our trip, we are going over this hill and go. And I think when we go back, we managed to go to right. I think we must come over from the right side into left. But when I check the navigations, I can see we have go far away back to left. It's crazy. Crazy learning for me. I'm not a navigator. I can go wild in the phone box, man. So I could see the orange, the surviving color. No, we were not going this. We started going this way, but yeah. Now I remember that. We just started going over our boat. Yes. No. My memories fucking up with me. I think I got some more, some crazy blueberry who has psychedelics in it. No. Yes. Somebody home. I can find it. Here we coming with the boat from 3 days, 4 days ago, and we're going to find our home now. Oh, I was lucky. But I think there are not more power in the phone. Oh, this is a trade where I carry all our stuff over to the camp. And here I find a path, and the path is here. Go here. And Basi, you are tired, can I see? It's over your bedtime. Crazy man, we find the camp. Basi, are you crazy man? Can you give me a high five? Basi, can you give me a high five? Come here. Come here, Bessie. Come here. Can you give me a high five? High five. Oh, with the crazy foot. Oh, you are a good dog, man. I love you. This is our lake. And to do a short video longer, we have used about a half an hour to go back. It's fine. It's very fine. Very fine. See, you can see the hill. I go after this hill and this hill. I want to go the direction of this. I know I will find it. I have turned around our tarp today 2-3 times. It says the wind will come here. Just in here. So I put it in that direction. But the all day it stayed coming here. You can see on the wave what direction the wind is coming. So I want no wind in my camp in the night. Good night, baby. It was not a good day to die. So, see you tomorrow. Bessie, han var lidt utilfreds med at komme. Vækkede ham halvt ud i min sovepose. Han er dejligt varm. Ej, det havde lys, når han sover. Så jeg putte min trøje hen over ham. Hvor er det her?
Jeg kan simpelthen ikke være briten, vil jeg sige. Du er simpelthen for sød. Godnat. Og sovebræt. Morgen, der glæder vi os til en ny dag. Nu skal vi nemlig ned og se noget af Norges smukkeste natur. Vejret, det bliver sådan bob-bob, men vi tager det, som det kommer. Jeg har lige hentet en ny vejrrapport, fordi det har lovet et kraftigt vind her i morgen. Det er knap så slemt, den nye. Knap så slemt. Sydvind. Vi kommer nok til at sejle lidt imod vind på et tidspunkt. Men der er rimelig let dernedad, tænker jeg. Ikke noget fartruende. Så nu vil vi sove på det. Og vågne, når vi vågner. Friske. Håber jeg har lidt bedre med mit øje i morgen. Det, jeg mærker der ikke noget i øjet, men hele kinden den er varm. Så jeg er lidt spændt på, hvad det er. Jeg tror, jeg bliver gul i morgen. Jeg tror, det er et slag. Gute Nacht, det er damer und herren. Vi overlevede vores godtur. Men at navigere uden navigation, det kan være farligt. Jeg kiggede vores sporpunkter igennem, og det så lidt sjovt ud. Det viser jo ikke alle retningsskifte, men generelt vores retninger, fordi der er et sporpunkt hver 10. minut. Og det kan man sige, at vi var godt nok på vildred. Så det var vist godt, at jeg tog den Garmin med på den kultur. Men ja, goddag. Jeg gider ikke at danse. Så nu bliver han sur over, at jeg sidder og snakker. Nu må jeg godt holde min kæft. Det er bare i orden. Tænd for bananer.